Vester derude, og velkommen til endnu en video her på kanalen. I dag skal vi bare se, hvor langt jeg kan komme, og hvis jeg gerne skal komme langt, så skal jeg så også abonnere, ellers kommer jeg ingen vegne. Så abonner. Hvis jeg dør, så er det fordi I ikke har abonneret. Det er noget, jeg venter. Fordi jeg er hurtigere end stormen på en gå tilbage. Ja tak. Det var fordi jeg abonnerede. Hvis jeg skulle gå tilbage. Så I skal bare blive ved med at abonnere, fordi så går det hele efter planen. Så ja. Det var bum. Bum. Okay, nu kommer den sådan sværeste med. Hoppet over. Okay, det er den der svære en. Hoppet over. Okay. Lidt scary, men vi tager det. Og jeg kan sætte på at komme over. Hvor skal man hen? Jeg skal over der. Okay, men har lidt nøje på. Ja tak. Nej, jeg røg ned. Desværre. Jeg røg ned. Nej, hvis jeg kom over. Nej, hvor er det træls. Jeg fik det 20, men træls. Nej. Altså, det er kun fordi jeg er abonneret. Det er kun derfor. Så skynd jer ned og abonnere. Hvis I ikke allerede har gjort det. Så skynd jer ned og gør det. Inden videoen stopper. Fordi hvis jeg ikke kan klare den her penge, så er det bare fordi I ikke har abonneret. Det var en lidt kedelig video, hvis jeg ikke kommer langt i det her. Og så ved I, hvem skyld det er. Det er jeres, hvis I ikke har abonneret. Jeg står og venter. Hvis jeg ikke kommer igennem den her, så er det fordi I ikke har abonneret. Så hvis jeg ikke når længere end før, så er det fordi I ikke har abonneret. Så ser vi, om I har abonneret. Der var i hvert fald lige over kanten. Så det er stille og roligt. Nu kommer en svær. Ja. Og jeg vil ikke komme over. Så. Indtil videre tror jeg kommer over. Vi kommer over den der. Nej. I abonnerede ikke derude. Og til jer, der har abonneret. Skud til jer. I er bare bedre end dem, der ikke har abonneret. Det viser bare, at I kan lide at gøre folk glade. Så tusind tak til jer, der rent faktisk abonnerer. Så skud til jer. Skriv lige ned i kommentaren, hvem det var, der abonnerede. Så kommer I op på en af mine videoer.
Nej. Det er fint, der er nogen, der vil abonnere, men jeg har abonneret. Skud til jer. Skriv lige ned i kommentarerne, om I er abonneret, så kan I komme op på skærmen. Jeres kanal, så. Så abonner. Det er det eneste, jeg vil subscribe. Så ja. Okay, hop over. Bum. Nemt. Så hop over den nemmeste. Den kan man svære. Nej. Den var ikke svær. Hopper vi over. Nemt. Så over der. Over der. Ja. Det var så dumt. Jeg skulle tage tilløb. Jeg skulle have taget. Oh my god. Hvorfor kunne jeg ikke det der? Nej. Det er bare prøve igen. Det er det bedste, man kan gøre. Bare prøve igen og igen. Og komme lige så langt. Ja, indtil videre går det lidt dårligt, vil jeg jo sige. Så det viser bare, at nogen der ikke abonnerer. Jeg bliver stående her, indtil jeg abonnerer. Det bliver stående, så jeg kan godt abonnere. Ellers bliver det en lang video. I kan godt abonnere nu. Tak fordi I abonnerede. Det er noget, jeg kommer over, men så husk nu, hvad jeg sagde til videoen. Hvis jeg abonnerer, kommer jeg på skærmen med jeres kanal. Så kan det være, at jeg får flere abonnenter, hvis jeg kommer op. Okay, jeg har fået fint langt. Her kan man skal næsten ikke hoppe, fordi jeg er bange for, den rører for langt, og så er man lidt købt. Jeg tager 1000. Nej, det er 10.000. Let's go. Det næste er 25.000. Det skal vi nok få råd til. Okay. Ja tak. Ja tak. Så vi kom der lidt længere, end vi gjorde før. Ja, så døde vi. Og vi fik 10.000. Det var mega fedt. Nej. Jeg lægger ud. Men jeg fik 10.000. Jeg er stadig chok. Altså, hvad kan man bruge egentlig på 10.000?
Det var pengene værd. Hvad skal man overhovedet? Ej, hvad fanden var det? Ej, jeg skal lige prøve igen. Ja, det der skal jeg lige prøve igen. Shit, det var nøgen. Shit, det var nøgen. Shit, den er hurtig. Shit, nu bliver jeg fanget af den der klovn. Ej, den er jo ikke fedt, faktisk. Der var sådan en helt nøj på, når den fanger en. Den er bare sådan en monster. Ej, nu gik det lige så godt. Ja, dårligt. Jeg prøver bare at gøre sådan, at man tager mig på igen, fordi jeg tror, jeg har en taktik. Hvis jeg kommer over til kloven igen, så tro mig. Det er fedt, fordi jeg har en taktik nu. Men nu skal jeg lige prøve, så jeg kan i det mindste. Nu venter jeg lige lidt, når jeg kommer til det her. Nu når jeg kommer til det selv. Okay, det er lidt træls. Det igen. Jeg tror, det var alt for den her video. Hvis I ikke har abonneret, så ja, jeg ved ikke. I kan i hvert fald ikke lide det bedre, så spil ned og abonner. Tak fordi I så med. Husk like, subscribe, abonner og tryk på klokken. Vi ses bare i næste video. Hej hej.